Hej og velkommen til den her video. I dag, der ved jeg godt, jeg tror faktisk lige, jeg har startet en YouTube-kanal. Ja, det har jeg nok. Den har været der i lang tid, jeg var ikke ud af det. Men for at gøre den her video ikke så kedelig, så vil jeg lave en make-up-video. Det jeg er så klar med, det er, at jeg tager min minikat. Så er der make-up inde i, og så tager jeg den her. Og den er sådan en farve i det. Jeg ved faktisk ikke, hvad den er købt i, altså det er, jeg fik den til fødselsdagsgave, så det gør man bare ikke. Og så gør man det bare. Og så har vi gjort det. Kan man vinde en lille version. Og så skal vi bare lige dyb. Sådan her. Dyb. Dyb. Så tager vi sådan en op. Og der skal jeg bruge den sorte, fordi at jeg må ikke bruge sådan noget eyeliner endnu, fordi jeg ikke har fundet det i nogen butik. Så jeg leder faktisk efter det, så hvis jeg har fan på et tidspunkt, så vil jeg gerne have, at I giver mig sådan en, eller det bestemmer jeg jo selv. Så er der lidt sort på den her, og så gør jeg sådan her. Lidt ud, fordi og så bliver jeg nødt til at lidt ud med munden på ellers så kan min øjne ikke sådan vise det hele. Og jeg kan tage den her, så jeg tager den her mini pensel og det vil jeg ikke godt på det. Shit, det bare kommer ud over det og jeg vil gøre det lidt mørkt, men når det er, jeg har lavet videoen, så kommer jeg til at se resultatet. Så går vi videre til håret, og det ved jeg godt ikke noget. Men det er så lige sådan, så gør det pænt. Så skal vi bare lige have lidt sådan. Okay, så gik vi videre til hår. Og det vil jeg sige, det har jeg faktisk aldrig prøvet på den. Så først kan vi. Så, det kunne jeg. Så går vi videre til læbemadder. Og der bruger jeg først lige den her V, ellers så er det klumper i den lidt blush, jeg skal på. Den skal man komme godt ud. Så tager vi lige den her. Og den tager sådan her. Den er købt i H&M. Den her, den er købt i Løbet.
den her farve, fordi det er nok verdens bedste farve. Og hvis I tænker, hvorfor jeg kigger der, så er det fordi, der er et spejl. Ej, jeg har min tand. Nå. Altså, det her, det er seriøst verdens bedste farve til mig. Der er bare en tuk, der stikker op. Og nu kommer jeg til at se resultater. Og tak fordi I så med i den her video. Håber I kan lide den. Smid et like, subscribe. Og vi ses i min næste video. Hej.